Der er stor variation i tilgroningsgraden af træer og buske på de undersøgte gravhøje. Stor Bagnehøj er et eksempel på en gravhøj, hvor man har bekæmpet tilgroningen. Nabohøjen er derimod ret påvirket af tilgroning med træer og buske. Begge disse gravhøje er omgivet af permanent græs i dag, men arealerne har for få år siden været opdyrket mark. Gravhøjen her er totalt omgivet af marker i omdrift. Så er vi klar til at pinpoint 16 styks. Yes. Godt. I den første får du regnfang og almindelig hundegræs. Ingen mosser der. Næste, almindelig hundegræs og regnfang. Så næste er der stor nælde, almindelig hundegræs og drabhavre. Klar til 5 meter cirkel? Yes. Vi laver en total liste med arter inden for en radius med 5 meter. Okay, vi kører. Vi starter med en drabhavre, almindelig vene, vi har en brombær, almindelig hundegræs, jamen, du får lige nogle koordinater, Lene. 592 054 62 40 565. Yes. Så er vi klar til pinpoint. Brombær, regnfang, stor nælde. Yes. Vi kører til den 5. Så kommer der så med en rød svingel her i 6'eren, og det er almindelig hundegræs, brombær,